Hej. I dag der skal mig og Marco spise nogle chilier. Skal jeg lige have noget vand og mælk, selvfølgelig? Ja, du skal lige have noget mælk. Vand og mælk. Vi har skæret dem over, fordi at, så har vi noget mere at mænde. Men... Hvad? Okay. Skal vi også have vand? Det gør det jo meget stærkere, så... Og det er rigtig stærkt. Kommer du snart? Du er så langsom. Jeg skal lige have lidt. Skynd dig lige lidt. Jeg keder mig. Hvad så? Ja, jeg blev klippet i går. Mm? Det er Thijs' mor, Mette, hvis der er nogen, der ved det. Okay, så skynd dig lige lidt. Er der overhovedet mælk, der hjælper? Okay, Kasper. Jeg har en idé. Jeg kommer dem lidt. Okay, så har vi mælk nu. Vel først. Er I klar? På chilien stærk. 3, 2, 1. Fuck. Det er stærk. Jeg kan desværre ikke lige sige, hvad for en chili det er. Mælk. Er du mælk i? Prøv at se det. Det gjorde lidt bedre. Så skal vi gøre det med den anden. Kom nu. Nu skal du lige lidt. Jeg har lige spist det hele. Har du ikke mere? Spis. Med en mundfuld nej. Åh, fuck. Det var dejligt for den skyld nu. Jeg stiller lige med nu i køleskabet. Jeg var fandme stærk. Marco, den var ikke bare stærk. Den var mega stærk. Men det var også kun en halv, at vi fik. Ja, fordi vi havde kun en time. Men vi slutter videoen her. Hej. Hej. Husk at abonnere og like.